Bro, what's up? What's up, bro? Godt at se. Gutter! Vi skal til divisionsfesten! Det er min klasse! Divisionsfesten! Nå ja! Hvad skal vi lave? Skal vi ikke bare lave sådan en børnesang for at vise, hvor meget vi elsker dem? Det er sådan en følerring. Kai Andrea. Kai Andrea. Kai Andrea. A 1, a 2, a 1, 2, 3, 4. Det er skønt. Og så lidt bas, ikke? Ja. Og hele orkestret. Hej med dig, jeg hedder Kai. Kai, ja, det er mig. Dig. Kai, det er mig, jeg kalder. Hvad fanden er det, I laver, mand? Vi hader Nine. Nå ja, de tog dig ikke på dødslisten. Nej. Og de nomineringer, de gav mig årets skabsag. Altså... Var det ikke bare fordi, du ikke blev årets ring, når du bliver... Vi skal lave diss track. Det er en god idé. Alfred er ordblind og svært ved at læse. Han har også en pik i sit gæs. Never mind, det var bare en næs. Og Alfred, du har ingen ris. Du ligner jo Harry Potter for Wiz. Alfred NPC, Louis går stadig med blæ. Jeg tror stadig på tandfen. Stil nu bare op til fucking børne-MGP. Børne-MGP. Mads, hvorfor kører du på scooter? Du får jo aldrig en fucking shooter af en luder. Du holder max 2 minutter. Ja, en dreng eller en pige. Det er jo lidt svært at sige. Vi kan lave lidt fis. Andrea, du er ligesom bange på klærlis, når det handler om Asger. Du har gode tasker. Jeg glemmer det hele med en vasker. Hendes fisse er så våd, så den plasker. Louis smutter flasker ud i sin tasker. Asger har brug for et plasterne for at skide ham en vasker. Jeg har hørt, at når Astrid kysser Asger, tror helt rummet, at hun smasker. Når de først har kysset, han brug for mundplaster. Tog til mundlægen, og det haster. Mens vi tester, fuck det hele, alle drengene flytter til Falster. Emilie er emo, hun ligner at få kemo. Hendes far blev væk ligesom Find Nemo. Anna, din motherfucker, du har været min siden sidste sommer. Niklas, du har diabetes og en mikropenis. Asgers far er Dilf. Noahs mor er med. En vi kommer til at savne. Det kan kun være Magne. Ham det nu opdragende. Hans bukser er jo lige ved at ravne. Andrea, stop nu med at på Asger. I bliver jo alligevel aldrig kærester. Og stop nu med at sige slag. Det er så fucking gay. Hej med dig, jeg hedder Kai. Andrea, jeg vil aldrig nogensinde prøve på dig. Magnus, vi ved godt, du er en lille søster. Men du skal søge stoppe med de der børnelyster. Marius, din rødhårede bavian. Du bliver smidt ud af efterskole for fan. Du er det modsatte af tan, bleg. Jeg er så meget fucking sejere end dig. Nordspænden er så fucking stor, den går fra syd til nord. Alle synger i kor, når vi vil gerne bolde din mor. Malou, My eller vi glemte jer.